Og i dag så skal vi spille noget Prison. Ja. Det skal nok blive hyggeligt, så ja. Jeg tænker bare, vi skal begynde. Ej, stop pisse med det. Okay, det her kan jeg virkelig ikke leve med. Og nu er jeg kommet til andet skrin, så jeg lægger det bare til. Og det gider jeg ikke, så det er derfor vi ikke lige har en touchpad på. Jeg kommer til at se skinvold. Åh shit, det lækker. Hvad fuck sker der? Vi skal ned. Vi skal ned og se hvad ulovligheder. Men det bliver ikke lige nu. Ja, det kan jeg ikke godt fornemme. Eller gør det? Jeg har ikke så mange. Hvad det hedder med B. Så jeg synes, vi laver bare lidt skins for det. Så jeg lige åbne faktisk til at lave opskriften der. Okay, så tager vi alle vores muligheder med, vi skal sælge. Så lige. Jeg ved slet ikke, hvad vi skal tro. Og sådan, der er også skal der noget skridt. Hvis jeg dør om det her. Fuck, jeg bliver sur. Så tror jeg ikke, den der video kommer op. Ej, jo, det gør den. Men så bare kan den her video op. Altså, ja. Udsæt selvom det pisse meget. Oh my god. Stop yourself, mate. Stop yourself. Dejligt. Vi kommer ind ud. Jeg sætter den der. Der er det. Der har. Frihed. Luksus. Jeg er næsten på 200.000. Yeah. Det er fedt. Så jeg er næsten halvvejs til at komme halvvejs til at få 1 million. Altså jeg er næsten halvvejs, når jeg har 1 million. Oh my god, det kommer jo kun til at tage en par år der. Oh my god, det gør det ikke. Det kan gøre sådan, når det lager sådan noget. Stop yourself, mate. Glad. Så er det spurgt. Okay. Jeg fik det mindste sælge mit ting. Svaret var ikke så vigtigt. Fuck det. Yay. Se. Det var det, I troede, der var min muskelnær. Lol. Hvad kan en bøf gøre? Spørger lige om. Og hvad kan en for eksempel som en ellers? Hvad kan en guldhjem gøre? Det viser jo bare, at man passer på sig selv. Så ja, det kan man ikke. Det var nej. Shit, bricks. Jeg taber ligesom. Jeg vil bare. Oh my god, jeg skal se, er der nogen venner?
vi skal så meget som vagteren han gør op det, hvis vagteren er færdig. Vi tjener lidt på det. Kom så, vagteren. Vagt. Hallo. Nej, jeg prøver faktisk at komme. Stop jer selv. Oh my god. Ikke rigtig meget. Det går da også helt ulækkert lige nu. Så det er fordi, jeg overhovedet kommer over til os sammen. Så det. Nu tager jeg rundt. Nu kommer det. Yay! Woohoo! Det er en kæmpe klap, så det er. Hey. Det var mega vildt. Det var det. Hvis det ikke var, så skal jeg bare lade. For det er det nu. Det var bare mega vildt. Det er bare mig, der har. Hvorfor har vi det her med lån? Puha. Det gider jeg ikke. Så vi skal i en bandeshop, som jeg har vist banden mange gange. Så er det der. Okay, og så køber vi bare en økse, så man tjener penge. Jeg ved ikke hvor hurtigt man gør det, men man tjener lidt penge. Og jeg ved ikke, hvor vi selv er. Og vi køber bare noget mad derovre. Hvor købte jeg den her? Og ja, så købte de sikkert bare. Det er en økse. Den er meget sej der. Åh, my god, der er de der guys derinde, der bare pisse til ham. Det er mega irriterende, guys. Så køber vi bare lige med nogle hårde, så hvis du skal have bandage. What the fuck? Køber bare lige mad her, for eksempel. Det her. Nu lægger det. Nu kan jeg godt tage vores texture på her. Hold on. Nu kører det. Sådan der. Okay. Nu ser det meget sejt ud. Det hele seriøst. Fordi det lød overhovedet ikke dramatisk. Og så er det bare den lang. Og det er min hverdag. Og det er sådan, jeg tjener penge. 10 gode ting, der man tjener penge. Det kan jeg ikke lave. Og jeg har kun 2 år med. Det lægger det kommer det 10 gode ting for at tjene penge. Nej, ikke 10, i hvert fald ikke 10. 2. Og så noget bare sådan. Grip alt. Oh my god. Grip alt. Tension eller noget. Noget vi ikke skal. Noget vi er ikke. Så den der.
så med. I må meget gerne like og subscribe, og I er altid det bedste. Så bliver jeg glad. Ja, der føler jeg mig. I må gerne like, subscribe, et pis, alt det. Ja. Så ja, og så kan I se en mega cool økser på en mega cool 3D. Oh yeah. Oh yeah. Jeg tror det er så godt, tror jeg. Så vi kan lige holde noget tøj her. Det er mit nye hoved. Så mange tak for at se med. I må gerne smide et rigtig godt like. Så er der ikke mere end at sige